Fodboldbaner med kunstgræs har været et stort debatemne i Horsens det sidste års tid. Vi har besøgt en af de nye baner og sat formanden for Torsted Idrætsforening, Jens Høge Petersen, og kulturudvalgsformand Lone Ørsted stævne. Jamen for hele Horsens by er det utrolig vigtigt, at man laver kunstbaner. Der er lavet 3 kunstbaner i Horsens nu. Der er lavet en meget, meget god kunstbane op ved AC Horsens anlæg, Kase Arena. Så er der lavet en udmærket kunststofbane ude ved Egebjerg, som dog ikke har internationale mål. Og så har vi nu fået lavet den her fantastiske bane i Sydbyen. Det, der er vigtigt at lægge vægt på, det er, at den holder de internationale mål. Det vil sige, at man kan spille turneringskampe på den. DBU kan bruge den til sine turneringer, hvis det er det, de vil. Og så bliver det jo en virkelig attraktiv bane for hele Sydbyen. Når jeg siger hele Sydbyen, så er det jo FC Horsens, og det er Horsens KFM, og det er Hatting Torsted, der alle sammen har en række fodboldspillere, der vil få rigtig god gavn af banen. Og den ligger utroligt tæt på vores eksisterende anlæg, og det vil sige, at man kan gå 50 meter, ikke, så er man fra vores klubhus og nede på den helt nye bane. Ja, men vi står jo her foran en af Horsens Kommunes nye kunstgræsbaner, og det er jo i Torsted i Sydbyen. Og der er et par drenge, som spiller lige nu, men ellers så er der jo ikke så mange fodboldspillere. Vi håber selvfølgelig, at de igennem årene får rigtig mange kampe herude, og at de bliver rigtig glade for at bruge den. Nu er det jo ikke kun Torsteds bane, det er jo faktisk hele byens bane, og det betyder, at alle klubber har mulighed for at komme ind og bruge den her kunstgræsbane. Udover den her, så har vi også en ude i Egebjerg, vi har en i Forum, og jeg tror da, at vi på sigt kommer til at se, at vi skal have flere kunstgræsbaner. Også set i lyset af, at det efterhånden er blevet besluttet, at man skal kunne spille Superliga-kampe på kunstgræsbaner. Det har tidligere ikke været tilfældet. Så jeg håber, at det bliver en god oplevelse for alle brugerne at få brugt de her baner, som jo forlænger deres, hvad skal man sige, træningssæson rimelig meget. I forhold til placeringen var der jo en hel del diskussion om, hvor det skulle være, og der kiggede vi jo på belastningsgraden og hvor der kunne være en god beliggenhed, og det endte så med blandt andet at blive her. Og hvis jeg skal være helt ærlig, og når jeg kigger, så synes jeg, at det ligger rigtig smukt ind i området. Det ligger i forbindelse med de andre baner, og det ligger alligevel ikke, føler jeg, så det generer naboerne væsentligt. Så det er rigtig dejligt at se, at den nu er færdig. Er sådan en bane dyr at anlægge? Altså, den koster ca. 3 millioner, det er lidt jo afhængig af størrelsen. Og så er der også årlige driftsudgifter på ca. 150.000 kroner, så det koster da nogle penge. Sådan en bane pengene værd? Det er jeg helt sikker på, den er. Altså, på Superliga-niveau oppe i Kasse Arena, der er det jo uundværligt. Vi kan ikke have et Superliga-hold uden en kunstbane. Og for udviklingen af fodbolden, udover at børn og unge synes, det er jo enormt sjovt og dejligt at spille på, så får vi bedre fodboldspillere, og vi får fodboldspillere, der spiller længere året rundt, og forhåbentlig også længere i deres karriere, altså har mere lyst til det, fordi at fodboldsæsonen ikke bare lige bliver afbrudt. Så jeg er sikker på, at det er pengene værd. Et af eksemplerne på jo en ting, som jo er billigere ved en kunstgræsbane, det er jo for eksempel opkridningen af banen, hvor man jo på en græsbane skal ud og gøre det rimeligt ofte i sæsonen, hvis det regner eller andet. Men her kan man sige, at det er jo plastopkridning, og det betyder, at den holder længere. I og med, at det nu er klubberne selv, der skal ligesom prioritere at få lavet opkridningen, så er der sikkert mange, der synes, at det er også en af fordelene ved en kunstgræsbane. Er det samme slags fodbold, man spiller på den bane? Ja, det kan man sige. Altså, det er jo helt almindelig fodbold. Det er helt almindelig 11-mands fodbold, man spiller. Det, jeg synes, der sker, det er, at fodbolden bliver meget, meget hurtigere. Og man får meget mere ud af sine teknikker og meget bedre pasningsspil, end man gør på de klassiske fodboldbaner. Så det er faktisk sådan, at mange de bliver så glade for det, at de træner rigtig meget på kunstbanerne. Og det, der er vigtigt for rigtige fodboldspillere, det er at spille udendørs fodbold. Og tidligere har det her anlæg ligget, om man så må sige, brak fra oktober til april. Nu kan vi lige pludselig bruge det 360 dage om året. Vi har fuld adgang til græsbanerne i hele sommeren og foråret. Og så har vi fuld adgang til kunstbanen i hele vinterhalvåret, altså fra oktober til 1. april. Så jeg tror faktisk, specielt ungdommen, men også senior, vil få meget bedre teknik, vil få meget hurtigere spil at se. Og på den måde, så vil vi faktisk udvikle fodbolden, og måske gøre det endnu mere attraktivt at gå til fodbold. Bruger kun den bane om vinteren så?
Nej, det jo viser, at alle vores små drenge, de elsker at komme derned, fordi det er jo sådan en meget lækker gummibelægning, og bolden ruller utrolig hurtigt, og hvis man ikke lige kaster sig i glidende tackling, så er den rigtig lækker at løbe på, og de synes, det er rigtig dejligt at være der. Men når sneen falder, så er det slut. Nej, det er det jo ikke, fordi at kommunen de skraber faktisk sneen af. Det kan man se op på Kasa Arena, der skal falde rigtig meget sne, før den ikke bliver skovlet fri. Og så salter man samtidig med, at man putter granulat i. Og det vil sige, at man bruger den hele året rundt. Lige den dag, der er meget snefald, så må man jo vente, men dagen efter bruger vi den igen.